Og tak fordi du lagde vejen forbi Roskovs feriehusudlejning. Lad mig komme til sagen med det samme. Vi har brug for dit sommerhus. I dag udlejer vi ca. 280 sommerhus ved Vesterhavet, men det er heldigvis ikke nok til at dække alle vores kunders behov. Det luksusproblem vil vi gerne løse ved også at udleje dit sommerhus. Vi har rammerne i orden og er attraktivt beliggende midt i Vejsby. Goddag. Kan jeg hjælpe med noget? Og vi har til huse i helt nyindrettede og moderne lokaler. Her bliver udlejning af dit sommerhus administreret professionelt og effektivt af vores rutinerede personale. Og jeg kan love dig, at vores feriegæster føler sig trygge, eksempelvis hos Manuela og Heike, som altid står klar med en førsteklasses service. Ja, du hørte det rigtigt. De er begge fra Tyskland. Derfor føler også vores tyske gæster sig lige en tand mere hjemme her hos os. Selvfølgelig har vi specielt tænkt på tryghed for dig som udlejer. Vi har med stor omhu ansat eget rengørings- og servicepersonale. Det betyder, at vi løser små problemer og reparationer på stedet, så eventuelle udgifter holdes på et absolut minimum. Så er der lige så rent som kildevandet fra Roskov.